nytårsbrød nu. Og så fik vi kransekage efter. Vi gad ikke at vente til kl. 12, og vi havde ikke lavet nogen dessert. Så vi spiste bare kransekage efter. Så ja. Står du egentlig for aftensmaden derhjemme normalt? Ej, det ved jeg ikke. Det kommer nok an på, hvad man definerer som normalt. Jeg laver meget aftensmad herhjemme. Men det er ikke sådan altid, at jeg står for det. Hvad er det for noget venstre hjørne, der hvor der står kokkelever? Det er, hvor mange der er subscribet her til kanalen. Vi fyrede et par batterier, og bagefter en champagne ned, som var det vand på en varm sommerdag. Så den så. Ej, fik du så drukket noget champagne? Det gjorde jeg. Det er selvfølgelig kl. 12 der, men ellers så var det sgu ikke så meget. Top for tak for. Og Grønsted fyrer et godt nytår. Og fyrer 10 måneder, så fik du kunne holde noget i 10 måneder i Grønsted. Tusind. Godt nytår. Jeg ændrer altså lige den her lampe, så den peger ned oppefra. Jeg synes, den er lidt dårlig skarp. Det kan godt være, at lyset ikke er helt det samme som, men jeg synes bare, det bliver lidt træt. Jeg kigger lige på sådan en stor lampe. Det var højt. Hvad var højt? Okay, der skal drikkes vand. Tak for 10 måneder, så er vi når jeg lønnen. Kan I høre dem, der fyrer af i baggrunden? Måske. Skal I lige se, chat? Der er ofte folk, der spørger, hvor jeg bor henne, ikke? Og jeg så folk på Instagram lave videoer af sådan deres fyrværkeri, og så tænkte jeg, sådan skal jeg også lige lave. Så jeg lavede også lige en runde her. Nu skal I se her. Det her, det var så meget fyrværkeri, der var i går. Oh, wow! Der var en. Det er jo bare én ting. Så der er vi meget ude på landet. Godt nytår, tak for det, Nicolai. Velkommen til. Bor du i et stort hus? Det kommer an på, hvad man vil definere som et stort hus, tror jeg. Der er en drik vand. Hej Big Daddy, skal du se mig? Det lyder da til, at folk har haft en god nytårsaften. Skal vi lave en nytårstale i dag? Er jeg den eneste, der synes, det er lidt cringe? Er jeg den eneste, der synes, det er lidt cringe, når man går ind på Instagram, og så er der seriøst bare 87 account, der bare har postet det samme video af dem, der bare står og filmer himlen, hvor der bare er fyrværkeri ud over det hele. Jeg ved ikke, jeg synes bare, det er sådan lidt halvtræls. Jeg har den sjoveste tømmerboks, der kigger. Jeg tager sådan lige trøjen af til. Det blev lidt varmt. Det største noget til varmt, så nej. Jeg tænkte bare, vi skulle lave noget, der var sådan lidt relevant for i dag. Der er også en ny video ude så en ny video. Kæft. Nej. Hvornår gik I i seng i går, og hvornår har I stået op i dag? Lad mig høre. Klokken 7 stod du op, ikke? Klokken 4. 7:30. Altså, er det hvornår I stod op, eller hvad? Stod op? For hjemme klokken 8. Jeg har fået det 7 timer og fucking træt. 7 timer altså, okay. Skal I høre, hvornår jeg gik i seng? Chat, jeg gik i seng klokken 1. Jeg var bare sådan lidt, nej, jeg har lige reddet min døgnrytme. Jeg gider det ikke. Så jeg var sådan lidt, nu går jeg i seng. Og så gik jeg op og lagde mig til at sove klokken 1. Og så stod jeg op klokken 10, og så var jeg sådan lidt, så er vi flyvende. Jeg var bare sådan, det overgår jeg ikke, det der. 5 om måneden klokken 7. Damn. Klokken 1. Poplar, tak for at I får lov til at pris på. Og de sneakers, tak for at I får lov.
Klokken 5 vågnede klokken 15 så. Klokken 1 og nogen, så du sådan noget knap nok fyrværkeriet. Jeg så ikke særlig meget fyrværkeriet. På den meste tid, der sad jeg bare indenfor sammen med Carla. Men altså, skal jeg vise jer det igen? Der var jo ikke noget fyrværkeri. Det her chat, det er mig, som der filmer himlen her, hvor jeg bor. Nu kan skrue helt op på skærmen. Det her, det var hvad der er her, hvor jeg bor. Det er bare sort. Jeg lyst ikke være min ven. Hvornår regner du med, at streamen er færdig? Det ved jeg sgu ikke. Er du med færdig? Ja, okay. Der var ikke noget, og der var ikke særlig meget herude. Ej, jeg tror faktisk, jeg fik en video af en, der var meget god. Skal vi se. Jeg har aldrig nogensinde forstået de der kager, hvor det er meningen, de skal bløde, når man tager hul på dem, sådan så de er flydende indeni. Det forstår jeg simpelthen ikke. Det giver ingen mening for mig. Hvorfor det er en ting? Er der nogen af jer, der forstår det? Bor du i Jylland? Jeg bor på Sjælland. Sjælland. Kan du bare lave en stream, hvor du går ned i pizzeriet og henter din mad og går hjem igen? Jeg har overvejet den 1. april at lave en stream, hvor jeg bare tænder streamen. Og så tænder jeg ovnen, og så står jeg bare og kigger. Og så sætter jeg en frysepizza ind i ovnen, og så står jeg bare og kigger, og så tager jeg den ud, og så tager jeg en bid. Og så stopper jeg bare streamen efter sådan et kvarter. det har jeg lidt overvejet bare at køre, bare for troll. Jeg synes, pizzaen er godt. Glæder mig. Men chat, kunne I tænke jer at hjælpe mig med noget? Havde du en god nytårsaften? Det synes jeg.
Jeg tænkte på, kan I få den nye video op på en 70-80-100 likes måske? I kan få den her, og så når I har været inde og like den, så fyr lige en done. I kan også bare trykke se senere og fyr et abonnent et eller andet. Det vil altså betyde virkelig meget. Vi lægger nogle madvideoer ud ugenligt, og den her video, det er altså også et tømmermandsmåltid. Den er godt nok optaget den 21. december. Men med noget burger, og hvordan man kan lave en hurtig burger der. Så hvis man kunne tænke sig, hop ind og give den et like. Og så eventuelt skriv i chatten, hvis man har smidt et like og et subscribe et eller andet. Det vil altså gøre mig virkelig glad. Så ved jeg lige, hvem jeg skal takke af Twitch-brugerne. I kan se, videoen er her, hvis man kunne tænke sig at hoppe ind og se den. Og smid en like, det vil jeg så pris på. Måske kan vi få den op på lidt. Og så skriv i chatten. Jeg har gjort 2 ud af 3 ting, jeg havde allerede stoppet. Så må du ind og like. Skriv en kommentar, det kan noget. Mange danskere egentlig kender også at lave. Okay, den er med 74 likes, sådan. Ind og like den. Kan finde en playlist, bro, and love. Udstræk en playlist. Tror jeg, den er. Og tak. Hop ind og giv den et like, se den et eller andet. Det vil jeg blive glad for. Dakke, Akke. Ja, sgu da. Jeg bliver sgu nødt til at hedde et eller andet, der giver mening. Dakke, Akke, det er altså et kæmpe navn. Jeg synes, jeg kommer til at sætte et eller andet fokus. Er kameraet fint? Jeg synes, det virker som om, der var et eller andet fokus. Det er måske okay. Det er ikke lige vurdere. Ja, jeg tror det. Nå, så er det nok champignonerne til pizzaerne i hvert fald. Putter I champignon på jeres pizzaer? Pizza. Vi skal måske tage nogle dybe tallerkener. Google TV. Tusind tak for dit follow og velkommen til. 330. Oh my lord, det er for sygt det her. Jeg hader champignoner. Hvorfor hader I champignoner? Det er jo vitterligt sådan noget, man kun kan elske. Jeg gør til det sådan. Det var bare lige så vi havde lidt mindre delays. Smid, tusind tak for dig. Konsistensen. Champignon, det kan meget. Kødsovs.